Wix hjemmeside. Og det er simpelthen så simpelt, så I logger ind på wix.com, og her der kan I gå ind og se på priserne, hvis det er. Det er Wix er sådan en standard hjemmeside platform, hvor I kan opbygge en hjemmeside rigtig nemt, og den gør meget arbejdet for jer. I kan simpelthen få Wix til at lave lige så meget arbejde, som I har lyst til. Og man betaler selvfølgelig også derefter, og her der kan I så se de forskellige pakkeløsninger. Og det er jo op til en selv, hvad det er behovet er, og det kan ændre sig løbende. Men vi hopper ud ved at trykke på Wix, og trykker på kom i gang. Her der indtaster I så en e-mail. Og I kan vælge en adgangskode. Det er fint. Og vi siger tilmeld. Her der spørger Wix dig så, om du skal lave en selv, eller du skal lave en for en klient. Vi trykker på kom i gang. Den spørger så her, hvilken type hjemmeside du ønsker at skabe. Man kan også springe den her del over og selv gå ind og lave det derinde, men her der kan I altså få en masse hjælp. Så hvis det for eksempel er, at I ved, at I bare skal have en simpel hjemmeside, måske er I konsulenter, det kan også være, at I gerne vil have en webshop, det kan også være, at I gerne vil tilføje blog. Hvis I gerne vil vidensdele på en eller anden måde, så kan det være godt at have en blog med. Så vi starter med at tage konsulent her. Jeg har også lidt lyst til at tage webshop. Nej, vi tager konsulenten. Vi kan altid tilføje derinde. Nu er Wix i gang med lige at designe lidt for os. Komme med nogle forslag. Og så siger den, opret din virksomhed med få trin. Indtast dit virksomhedsnavn. Det kan være hvad skal vi finde på? Hvis vi har en konsulentydelse, nu skriver jeg bare Karinas service. Hvad er min virksomhedsadresse, hvis jeg gerne vil tilføje den. Vi tager bare en adresse ind i København her. Næste. Indstil dine faste arbejdstider. Det kunne for eksempel være og næste. Service, begynd at tilføje services. Brand, rådgivning, indledende konsultation, marketing, strategi, konsultation. I kan tilføje lidt forskellige. Vi kan måske tilføje begge dele, sådan der. Og så siger vi næste. Medarbejder. Karina og siger vi næste. Og nyttige værktøjer, tilbud, virtuelle sessioner, altså alt hvad I kan give den af info. I behøver ikke, I kan godt bare springe over med alt hvad I kan give den af info, kan ligesom være med til at hjælpe Wix med at designe til jer. Hvis I gerne vil gøre det lidt simpelt her i starten, så vil jeg anbefale, at I ikke behøver at tilføje alt det her, fordi I kommer til at skulle holde det lidt simpelt. Men ellers så udfyld den med de info, I ved, I har. Og ja, lad Wix lave arbejdet for jer her.
Nu skulle Wix gerne være i gang med at sætte det hele op. Godt. Og nu kan I få rabat tilfældigvis. Den vil rigtig gerne have, at I køber et domæne via Wix, men det vil jeg ikke anbefale, fordi Wix begrænser jer og holder jer fast, så I kan altså ikke flytte det til en anden hjemmeside senere hen. Wix kan heller ikke eksportere sin hjemmeside til en anden platform, det skal I være opmærksomme på. Men hvis I vælger det helt rette domæne, altså brandnavn, og I køber et domæne, vil det være virkelig ærgerligt, hvis det er, at I går ind og køber hosting via Wix, fordi så ejer de det, og I kan altså ikke få det frigivet. Så hellere gå ind og bruge sådan noget som one.com, Simply eller Nordic Way. Så den vil jeg simpelthen skippe den her. Og så kan det være at opdatere dine personaleoplysninger, hvis det er, at du gerne vil give lidt info omkring dine medarbejdere. Gå lige op igen til opsætningen. Eller I vil tilslutte betalingsmetoder, hvis I gerne vil have noget direkte betaling på hjemmesiden. Blive fundet på Google, det er sådan her noget, vi arbejder med SEO osv. Hvis det var, at I havde valgt webshop-muligheden, så ville I herude have et sted, der hed produkter, hvor I kunne gå ind og designe jeres produkter til webshoppen. Lad os gå ned her til design. Godt, Karina Service. Heroppe kan I tilføje logo, hvis I har det. Hvis I endnu ikke har lavet et logo, eller fået nogen til at lave det, så kan I altså også godt bare tilføje at give en titel. Gud, jeg har simpelthen lige lavet en stavefejl. Det må jeg lige være over med. Men der er mange, der lægger meget stor vægt på logoer, at det er meget, man skal have en meget unik brandidentitet. I kan i teorien gå ind på Canva og designe jeres eget logo, men hvis I gerne vil lægge meget høj vægt på logoet, så vil jeg vente med det og simpelthen gøre det simpelt i starten og tilføje et navn, når I kommer ind på hjemmesiden. Her der kan I så vælge et tema, altså hvad I godt kan lide. Jeg synes den her den er let og lækker, så den tager vi. Nu spørger den så ind til vores front page design. Den er lige i gang med at forberede noget til os. Så kan I så se, at den bruger de her brandfarver, som det er, jeg har valgt. Og så er det lidt intuitivt. Services. Jeg kan egentlig meget godt lide den her. Den har en meget fed den har en meget fed stil, som jeg synes kan skille sig lidt ud fra mængden. Men et godt tip det er altså, at I skal se på, hvad andre gør inden for jeres branche. Fordi der er altså nogle tendenser til, at f.eks. hvis vi arbejder og henvender os til virksomheder, så forventer de en mere business-like look. Så der skal I ikke gå ud og sammenligne med f.eks. webshops til små børn. Så hvis I er i tvivl om, hvad der fungerer inden for branchen, så gå ind og kig på de her andre hjemmesider, som allerede har undersøgt, hvad der fungerer og testet af, og blive inspireret. Gør det til jeres eget, men hold det professionelt, og benyt jer af det her sådan, look, som det er, de har kørende, fordi at der sidder nogle dygtige mennesker bagved, som har sørget for at teste de her ting af. Godt, så spørger den altså lidt mere detaljeret. Hvad for nogle sider kunne vi godt tænke os at have? Det her, det kan man godt springe over. Vi kan simpelthen selv gå ind og tilføje det efterfølgende. Hvis I gerne vil have bare en landing page, en lang side, så behøver I ikke at tilføje det som sider. Men I kan gå ind og designe det selv på landingpagen. Men det kunne godt være, at I gerne vil have både about you, testimonials, dine services. Altså det her det er mere sådan på kompetenceplan. Hvem er du, hvad er din baggrund? Testimonials, hvad siger kunderne? Services, det er hvad tilbyder din virksomhed af ydelse.
Det kan også være, hvis du har nogle projekter, at du gerne vil dele, eller kontakt. Det kan både være den direkte kontakt, information, eller jeres lokation simpelthen. Hvordan kan de komme i kontakt med jer, hvis de gerne vil besøge jer. Tillykke, din hjemmeside er oppe at køre. Inden I altså går i gang med den her del, så håber jeg, har været ude og gøre jer lidt grundarbejde, eller i hvert fald lige at sætte jer ind i, hvad I gerne vil have med på hjemmesiden. Ja, vi går ind og redigerer hjemmesiden. Her der vil I kunne se nogle forskellige muligheder, I har. Heroppe der kan I vælge mellem de forskellige sider. Her der kan I tilføje elementer. Elementer, det er altså sådan meget de små detaljer på hjemmesiden. Det kan være overskrift, en H1'er vil den her også kunne blive kaldt for nogle steder, og overskrift 2, 3. Der kan kun være en H1'er. Det vil, I skal se på det som jeres titel på siden, og også tænke SEO her, hvad er det vigtigste ord. Og I kan kigge på de forskellige skrifttyper her, og muligheder. I kan også tilgå andre detaljer, såsom billeder. Wix er en af de hjemmesideplatforme, hvor den simpelthen har sin egen gratis Wix-billeder. Men I kan også bruge Unsplash eller Pixels til at hente stokfotos ned gratis. I kan også lege med knapper. Her vil jeg anbefale jer at huske på en ting. Knapperne skal gerne matche, altså være ens igennem hele hjemmesiden. Det er vigtigt i forhold til brugervenlighed, fordi ellers kan det forvirre kunden. I kan simpelthen miste kunder på det. Folk har meget kort tålmodighed og opmærksomhedsspænd, når de er på nettet nu til dags, både på en hjemmeside og på sociale medier. Så alting skal gerne give mening. Der skal være sådan en gennemgående rød tråd. I kan også tilføje en stribe, altså sådan en hel boks-sektion. Hvor ja, det er sådan lidt mindre i detaljer. Men hvor at I kan se nogle forskellige sektioner, ligesom kan tilføje på, alt efter hvilken hjemmeside I er på, så vil der være sådan en boks-sektion, eller en blok, eller en stribe. Og her der kaldes de altså lidt noget forskelligt, men der kan I så vælge med for eksempel kontaktinformation eller sådan noget, hvis det er, at I gerne vil designe hele forsiden som en landing page og ikke nogen undersider, så kan I gå herind og tilføje hver enkelt detalje. Og der er også lidt dekorativt her. I kan gå ind og trykke her, og så kan I komme ned til de her sådan helt små detaljer, som former og figurer. Og vi har boks, matchende bokse, hvis I skal bruge det. Der vil komme situationer, hvor det vil give mening, alt efter hvad det er, I skal bruge. Og galleri, det er altså hvis I har en masse billeder, I skal vise frem af en eller anden årsag. Det kan være, hvis I har produkter, eller billeder, I sælger, eller det kan være, fordi I gerne vil vise en masse billeder fra nogle events, I har holdt, så kan I have sådan en gallerifunktion til at vise en masse. Og der kan man så sætte det op på forskellige måder. Det kan også være, hvis I har hvis I ikke decideret tilknytter sociale medier i billeder direkte, så kan I indsætte de billeder, I har på de sociale medier her, og give sådan en forsmag på, hvad det er, I har på sociale medier, og at man så kan gå ind og kigge her. Her der er forskellige former for menuer, kontakt og formularer. Man ser, hvad der appellerer til en. Musik og video, altså det er selve designet, layoutet, som I kan vælge her.
Man kan fx, hvis man har lagt en video ind direkte på hjemmesiden, så kan det godt gøre hjemmesiden langsommere. Hvis I gør det på YouTube, kan det gøre hjemmesiden hurtigere, men I kan risikere, at folk hopper fra hjemmesiden over på YouTube. Vimeo, det er en betalt løsning. Den vil også være med til at gøre hjemmesiden hurtigere, altså at I ikke har videoen direkte på jeres hjemmeside, men at den ligger hos Vimeo, men det koster så lidt. Men ja, det kan man jo argumentere for i forhold til, for hvis I har en rigtig god hjemmeside, som der genererer en masse salg, så er I måske ikke så nervøse for at have YouTube-videoer linkende, men I kan altså risikere, at folk de trykker forstør video, og så hopper folk faktisk af jeres hjemmeside og over på YouTube. Så er der interaktivt, sådan forestil jer, hvis I skal have et eller andet sale banner her, der lige sådan popper op noget bevægelse. Det kan også være nogle punkter, hvis I har nogle tilbud eller noget forskelligt, I gerne vil sådan fremhæve. Det kan være jeres team, det kan være unikke service detaljer for et produkt osv. Kodeindlæring. Her kan det være for eksempel, hvis I skal have opsat annoncer på Meta Business, altså Facebook, så kan det være, at I skal indsætte en Facebook pixel. Jeg har ikke oplevet selv at indsætte en Facebook pixel på en Wix hjemmeside endnu, men her, det kunne altså være et meget godt eksempel, at man indsætter den her. Så der er også noget social medie ikoner, I kan sætte ind og linke til jeres hjemmeside, eller til jeres sociale medier. Og her der er altså betalings, detaljer, sådan så vi snakker her i de småtingsdetaljer, ikke? Så når hvis I designer en side, hvor der man kan købe produkt, så er det altså det helt designet til jer på forhånd her. Jeg mener det her det er sådan en platform til at administrere flere, altså sådan en content management system, hvor I administrerer, hvis I har flere hjemmesider, så kan I samle en hel masse info for alle jeres hjemmesider et sted. Så der skal I altså være måske i gang mange steder. Så er der blogmoduler her, hvis I gerne vil tilføje en blog, og webshop. Hvis der I gerne vil designe det kan man stadig nå, selvom man ikke har valgt det til at starte med, så kan man så gøre det herinde. Bookinger. Det er altså ret smart, hvis det er, at I som konsulenter gerne vil have, at jeres kunder kan se, hvor I har de har direkte adgang til jeres kalender. Det vil spare jer tid, at I ikke skal sidde og tjekke frem og tilbage, hvornår at I kan og kunden kan, men at de simpelthen selv kan sidde og kigge i jeres kalender. Så kan I indsætte nogle specifikke tidspunkter, hvor I normalt giver adgang til en kunde til at booke. Det kan også være, at hvis I er sådan et eventbureau, eller I har en eller anden lækker service til jeres kunder, med at I laver nogle pop-up events, så kan de måske se det i jeres eventkalender. Fællesskaber, det er lidt ligesom, hvis det er en Facebook-gruppe, altså hvor I kan opbygge et fællesskab, hvor folk kan mødes. Hvis det var i mit tilfælde, så kunne det måske være, at jeg lavede en hjemmeside, hvor at jeg så også lavede et fællesskab for alle dem, som gerne vil have hjælp til at lave hjemmesider. Hernede under, der har jeg så mine designs. Det er altså et sted, hvor man kan samle alle sine designskabeloner. Så når du laver en sektion med noget unikt sammensat lækkert, det kan være unik kontaktoplysninger, eller sociale medier, ikoner, eller noget andet, som I måske gerne vil have, skal være gennemgående på flere sider, så kan I putte det ind her og gemme det. Så er der de her afsnit. Det er altså lidt mere færdiglavet til jer, så I ikke behøver at sidde og designe det selv. Men her der kan I så se, jamen jeg kan have sådan en her velkommen sektion. Der er både en titel, der er lidt tekst og en CTA. Det er altså en rigtig god en at have på sin forside. Man skal gerne tænke, at folk nogle gange kommer ind på en hjemmeside, og så ser de kun det her. Det kaldes above the fold. Og her, der skal det allervigtigste være et billede, der tiltrækker opmærksomhed, en fængende overskrift, og meget sådan to the point tekst, og gerne en CTA.
ring til mig nu, eller book nu, eller et eller andet. En CTA er altså en call to action. Det kan være en knap, hvor man kan bestille eller booke, der kan lede videre til et booking site, en booking sektion. Men det kan også være, hvis I ikke har det, hvis I vil holde det simpelt, så et telefonnummer. Bestil tid nu, eller kontakt mig nu. Det kan også være en omsektion. I kan se, så er designet, altså det hele er stillet op på en pæn måde for os. Galleri. Så hvis I gerne vil fremstille noget lidt lækkert på en kreativ måde, kan I bruge de her forslag til gallerier. Team. Hvordan I vil fremvise jeres team. Det kommer selvfølgelig også an på, hvor stort et team I har. Så har I mulighed for at lave et kontaktafsnit, hvor I kan indsætte en hel sektion med, hvad der ellers vil blive spurgt om. Så I skal altså ikke ud og kigge i detaljer på andre hjemmesider nødvendigvis. I kan se, okay, det er altså best practice, det der burde være på en hjemmeside. Funktioner. Det kan være, at I gerne vil vise nogle unikke tilbud, funktioner, et eller andet I har. Og så kan man sætte det op på sådan en måde med symboler. Kampagne, det kan være et unikt tilbud, I kører et eller andet, hvor der skal være sådan en gennemgående stil, tema, som I også vil køre med jeres annoncer. Virksomhedsinfo. Der kan man så tilføje sin adresse, e-mail, telefonnummer, social medie ikoner. Alt efter hvordan jeres hjemmeside er opsat, så kan det være en god, simpel måde at indsætte det på. Så er der services. Eller abonnenter. Det er altså hvis du har sådan en medlemsklub. Anbefalinger. Det kan også være testimonials, det hedder, hvor at man kan fremvise, hvad ens klienter siger. Kunder. Det er altså, hvis du gerne vil fremvise, hvad for nogle store kanoner du arbejder med, eller deres logo, så kan du bruge det som en form for professionel måde at henvise på. Og igen her, hvis du gerne vil tilføje webshop, kan du stadig nå det. Så viser den altså, hvordan at det kan se ud. Bookinger. Den kan altså vise, hvordan at man kan opsætte det, hvis man har forskellige tilbud. Hvis du er yogainstruktør og har forskellige sådan, soft yoga på 10 minutter eller noget andet, så kan du indsætte nogle forskellige billeder og beskrivelser og CTA. Og ligeledes her for events. Der kan I så tilføje de kommende events, hvordan at det kan se ud. Hvis I har mange, så kan det være sådan en månedskalender, hvis folk de går ind og tjekker op på, hvad det er, I tilbyder. Noget mere basis. Det er sådan helt simpelt visuelt. Noget, der bryder op imellem al informationen. Billedsektioner, altså hvis I har nogle billeder, I gerne vil putte ind, som er relevante, så det her er bare nogle måder, I ligesom kan indsætte billederne på. Hvis I har en masse tekst, I gerne vil have plads til, så det her altså en måde at indsætte det på en behagelig måde for øjet at læse. Så der er altså nogen, der har, det lige før jeg vil sige forsket i, det kan man vel godt kalde det, altså testet af, at det her det fungerer rigtig godt og meget brugervenligt og let læseligt osv. Lister. Hvordan I kan liste de forskellige ting, I tilbyder. Formular. Altså hvis folk de for eksempel stiller der et spørgsmål, sender en forespørgsel på noget. Og så har vi herunder, hvor du kan tilgå din menu. Så hvis du har lavet en menu, hvis du har valgt flere sektioner, så vil det se sådan her ud.
og du kan så trykke på de forskellige sider. Men du kan også, det kan være, at du tænker, men jeg har jo alt for meget op i min menu. Jeg tror, at jeg gerne vil have en kontaktside her, og about, det bliver så en drop down, fordi det bliver lidt for meget. Services burde være på som nummer 2, og testimonials, det kan være, at den skal være som en drop down ind under startmenuen, eller den bare skal tilføjes på startsiden, og et bookingsystem. Så er der, hvis det er webshop, så vil det også være her, eller den del, der ligesom bringer jer til jeres ydelse, den måde I får penge på, de er så her, de mere vigtige sider, kan man sige. Og her, der kan I så finde jeres bookingsider også. Så hvordan I tilgår og redigerer I dem, og hvordan det skal sættes op. Kontaktsiden, hvis I for eksempel har sådan en fuld bestillingssite, et fuldt bestillingssite, så vil det være, at de kunne gennemføre en ordre herinde. Godt. Hjemmesidedesigns herinde, der kan du altså gå ind, hvis der du tænker, jeg skal lige ændre lidt på det her farvetema, på mine brandfarver, så er det herinde. Jeg lige skal kigge, så I kan se det. Så herinde kan du gå ind og trykke, den viser altså helt decideret, hvordan at det er, at du skal bruge den. Den er meget intuitiv, meget brugervenlig. Så hvis der I tænker, det skal være lidt mere over i et eller andet sådan lægeligt udtryk, eller lidt mere business, lidt mere mørkt, så kan I sige anvend. Så kan I se hekskoden her, som det hedder, hvis I skal bruge den, så hvis I skal designe ting i Canva eller noget. Og her, der er der altså så apps, hvis I vil have særlige funktioner, som I kan købe. Det vil der være på de fleste hjemmesider. Jeg synes generelt, at Wix minder rigtig meget om Shopify. Altså ikke mega meget, men mere end for eksempel WordPress, så minder de her lidt mere om hinanden. Og det koster altså altid lidt ekstra, når man gerne vil have ekstra funktioner eller ekstra apps eller plugins. Så kan I se endnu flere systemer og detaljer, I kan købe. Virksomhed. Der kommer den simpelthen tilbage her til, hvad der mangler fra dig. Opret din første service, indstil dine arbejdstimer, har gjort, forbind betalingsmetode. Den vil rigtig gerne have dig til at gå i gang med at tilknytte betalingsmetode, fordi så kan den også opkræve penge fra dig. Men der er altså ingen grund til at skynde sig med det lige nu. Det er ikke nødvendigt. Du kan sagtens være inde og lege, uden at du behøver at gøre det. Men herinde der kan du så gå til administrere min service og så videre, men det kan vi også gøre ud fra starten af. Medie. Her kan du så tilføje de forskellige sociale medier, du har. Tilføje Facebook og Instagram, hvis du har det. Så du også kan få folk til at komme over og følge dig på de sociale medier, hvis de gerne vil være opdateret, når dine nye ydelser kommer. Det var igen, som I så tidligere, det her Content Marketing System, eller Management System, tror jeg det var. Og marketing og SEO. Herinde der er altså mulighed for at opbygge sådan e-mail marketing, oprette e-mails, sådan så folk kan skrive sig op til nyhedsbrev. Du kan bruge platformen til at lave Google Ads, Facebook annoncer og SEO. Her der er et værktøj til at vejlede dig, hvordan at du opsætter SEO til Wix. Jeg har nogle slides, en PowerPoint mere, hvis I er interesseret i at nørde SEO. Så gennemgår den altså, hvad SEO handler om, for det handler ikke bare om et søgeord. Godt. Nu kan I se her, at vi står på siden Book Online.
så kan I så simpelthen se her, hvordan at hjemmesiden den ser ud. Jeg prøver lige at gå lidt ud. Og I kan så simpelthen bare trykke direkte på det, I gerne vil lege med. Sige, det vil jeg gerne redigere. Karinas service. Nå, jeg synes, det er lidt kedeligt. Så det vil jeg gerne kalde noget andet. Man kan også administrere menuen heroppe. Trykker I på den. Og så går den direkte over til menuen. Så den er altså meget intuitiv og hjælper jer med at navigere rundt der, hvor I skal hen. Det kan også være, at I har fundet en eller anden stavefejl. Så trykker I altså bare direkte og skriver, hvad det er, I gerne vil. Det kunne være sådan noget. Så kan det være, at vi tænker, den er lidt for stor, den der tekst. Prøver vi lige at se, om vi kan få den lidt mindre. Jeg synes ikke rigtig, den reagerer. Og her der kan I så vælge, hvordan den skal se ud. Den skal være fed, kursiv. I kan vælge skrifttype også. Nu er det ikke så relevant med punktopstilling, men det kunne være, hvis der lige var sådan en 2-3 ydelser hernede, så kunne det være, at man gik ind og valgte punktopstillingen. Hernede der kan I så skrive en lille tekst og tilføje gerne en CTA, en knap eller kontakt os nu. Altså noget, som der leder folk til at gøre det, I gerne vil have dem til. Det skal gerne være her på det allerførste, de stederne kommer ind på hjemmesiden, det som man kalder above the fold. Hernede, der kan I så tilføje det, I har lyst til af information omkring jer, og I kan lege lidt med façon. Herinde, der går I altså ind og redigerer på selve fotoet. Det er beskær og ændre i størrelse. Beskæringsforhold gratis. Det kan være, at I gerne vil rotere billedet. Eller I gerne vil vende det. Det kan være, at I gerne vil forbedre noget. Justere noget. Vi vil justere i lysstyrke, kontraster og så videre, skygger og filtre. Hvis I gerne vil have en anden stemning på hjemmesiden, eller beskær. Der kan I simpelthen gå ind og sige, at vi gerne vil have en anden baggrund. Det ser mærkeligt ud. Tekst. Hvis I gerne vil putte en tekst ind over, så kan I altså tilføje en tekst her. Overlejring, altså hvis I gerne vil have nogle effekter ind over. Baggrund. Hvis I gerne vil lege med nogle lidt andre baggrunde. Der hvor det giver mening. Vi skal lige have redigeret her. I skal huske på, at nogle kunder forventer, for eksempel hvis I har en About You side også, og I så tilføjer lidt, og så skriver læs mere, så kan altså mange kunder, alt efter hvad man har på sin hjemmeside, så kan de forvente, at det her billede, det linker til en side. Så er det altså herinde under indstillinger, at I skal indsætte linket.
samme. Det gør den. Design. Også lige sådan en hurtig manual af muligheder. Eller beskærm. Så vi det. Så lige annullere. Der er også de her filtre. Animation. Hvis I gerne vil indsætte link, er den også her. Eller hjælp. Trækker vi billedet her tilbage. Jeg kan have den bliver i midten. Det er altså så simpelt. Tryk der, hvor I gerne vil redigere. Du kan vælge, hvilken type overskrift det skal være. Størrelse. Effekter. SEO-tilgængelighed. Og hernede kan I så tilføje de services, I har. Hvis I tilføjer en mere, så kan det være, at den kommer herover. Ellers så kan I i teorien rykke det lidt. Den er altså prædefineret. Men der er nogle ting på sådan noget her drag and drop, hvor at man kan tilgå det, man kan redigere i det, og nogle ting, man ikke kan. Hvis man vil have total frihed, så er det der, jeg argumenterer for WordPress. Men hvis det er, man ikke kan overskue det tekniske, så synes jeg, at Wix er helt genial, fordi man ligesom kan slippe for de her frustrationer, man kan sidde med. Og der kan I jo så gå ind og redigere de her specifikt, og sørge for, at der står informationer, I gerne vil have. Bestemt nu, så kan det også være, I fjerner knappen. Indstillinger. Her spørger den, om du gerne vil tilføje din første service. Så bliver de fjernet. Det er altså sådan muligt at gå ind her og fjerne de her specifikke, hvis det nu er, at I gerne vil i teksten skrive kontakt nu og tilføje et telefonnummer. Alt efter hvad I har brug for. Og hernede så kan I jo passende indsætte testimonials, når de kommer. Få lavet testimonials for hinanden, hvis I kan lave noget gratis i starten, det kan være irriterende, men simpelthen få noget erfaring, det kan også betyde rigtig meget at kunne give det videre til andre. Nogle folk kan spørge til råds. Phone support, hvis I har det. Altså se på de her sektioner som en mulighed for at tilføje den relevante viden, I har. Lav gerne en wireframe først, så I har en idé om, hvad for nogle punkter skal I have med på jeres hjemmeside til at starte med. Og så kan I se den info, som I har tilføjet, den kommer helt automatisk hernede i bunden. Trykker jeg lige på Wix-logoet, for at vise jer, at det er altså den vej, man går ind og ud. Så når man er inde her og designe og redigere, så trykker I på Wix-logoet og kommer herud. Så kan I gennemgå de her trin. Det er meget det samme på Shopify. Den hjælper jer altså sådan step by step, hvad det er, I skal gøre for at opsætte jeres hjemmeside. Og så handler der bare om at tilgå dem og opsætte de ting, I har brug for. Her der kan I vælge mellem betalingsmetoder. Igen en lille heads up. Alt efter hvad for nogle kunder I har, skal I tænke over, hvad de er vant til.
for eksempel hvis I er med småbørnsforældre at gøre, så er det altså et must, at I kan tilbyde mobile pay. Og det kan man altså ikke her med de her betalingsløsninger. Det er omkring, det kommer også an på, hvad for nogle ting de køber. Hvis det er en bil, så er det ikke fordi de køber med mobile pay, men hvis det er små ting, som de skal nå lige hurtigt at bestille, hvis I laver en webshop med børnetøj eller et eller andet, eller nogle små detaljer, så er det altså noget, de køber i hastværk, og hvis de kan nå at blive distraheret på vej ned for at hente pungen, så er det altså farligt. Så derfor tænk over, at det skal være så nemt og så hurtigt som muligt. Når det er sagt, så det kommer det an på kundetypen. Men her der kan I simpelthen vælge, hvad for nogle betalingsløsninger I har. Den er meget bundet op på stribe, Wix, men som I kan se, har den en del muligheder derinde. Og det gør vi ikke lige nu. Går vi tilbage herop. Vi mangler blive fundet på Google. Nu får I en idé om, hvad det er for nogle ting, I har brug for at vide, hvad I skal sætte jer ind for. Så nu mere, altså hvis I går ind og kigger på 3 hjemmesider, der minder om det, som den ydelse, som I har, I gerne vil sælge, noter de ting, I gerne vil have med. I vil gerne have et forsidebillede. I skal have en titel. I skal have en menu. Hvad skal menuen have med? Hvad skal I have af sider? Skal I have sociale medielinks? Skal I have en søgefunktion? Skal I have en nyhedsbrev, sign-up, testimonials og sådan noget. Nu mere af det, I har gjort klar, nu hurtigere bliver det at lave en hjemmeside. Men I behøver ikke alle de her ting. I kan sagtens nøjes med at lave en simpel landing page. Herinde, der tilgår jeg altså både SEO, men også e-mail marketing. Det er altså nede under marketing og SEO det her. Du kan se alle de her forskellige detaljer. Det er så også her, I kan oprette jeres ordre. Det her, I kan tilføje gavekort, hvis I vil lave det til kunderne. Abonnenter, hvis I har det. Kontakter, kommunikation osv. Marketing og SEO, hvis I har noget marketing, I skal lave. E-mails, I skal lave. Og ads, så gå ind og kigge jer omkring. Her der kan man så gå ind og få sådan en SEO-guide til, hvordan at I arbejder med SEO på Wix. Dette navn vil blive tilføjet i SEO-checklisten, så du ved, hvor disse oplysninger skal medtages. Sørg for at beholde navnet, som det er skrevet på hjemmesiden i øjeblikket, da det er vigtigt for SEO at have ensartet indhold på hjemmesiden. Det er rigtigt. Som jeg var lige inde på, så har jeg en PowerPoint omkring SEO, og jeg har også givet lidt tips og tricks, men det er simpelthen det for i dag. Det er noget af det, I selv skal sidde og rode med, når det er, I laver en hjemmeside. Og beklager, at den larmer lidt. Min computeren er både optager skærm og laver hjemmeside samtidig, så kræver det altså lidt. Hvis det er, I leger med hjemmesiden, man finder ud af, jeg har lavet en hel masse forkert, og gerne vil slette den, så kan I altså gå ind rigtig let under kontoindstillinger. Så bare gå ned i bunden, og så sige luk din konto. Men så sletter den også alt. Så kan I starte forfra, så I kan øve jer, hvis I har lyst. I behøver altså ikke gøre noget. Men den gemmer din Wix-konto i cirka 30 dage gratis, mens du arbejder på den. Så I har altså lidt tid til at designe.